Kartoffelrækkerne blev grundlagt af Emil Horneman og F.F. Ulrik. De var 2 læger. De havde været i England og havde set, hvor galt det kunne gå, når folk boede alt for tæt og uden kloakering. Folk smittede hinanden med forskellige sygdomme. Så Horneman og Ulrik havde regnet ud, at det var fordi folk boede så tæt sammen og boede under dårlige hygiejniske forhold. Det var også fordi folk fik forurenet vand fra søerne. Så det beskidte vand, ingen kloakker og tæt befolkning gjorde, at der udbrød en koleraepidemi i København i 1853, hvor 5.000 mennesker døde. Så Horneman og Ulrik tog initiativ til at stifte Arbejdernes Byggeforening. Horneman og Ulrik kiggede ud for voldene og fandt et område ude ved søerne, hvor der blev dyrket kartofler. Og igennem Arbejdernes Byggeforening købte de kartoffelmarkerne og byggede kartoffelrækkerne.